Hej så, velkommen til endnu en video her på kanalen. Og velkommen til endnu en video fra Farming Simulator. Jeg tænkte, jeg lige vil spille lidt her til aften. Der er kommet nogle nye mods i dag, og det er faktisk dem, der står foran mig her. Den her KCH 1455 XL, sådan en legend fra KCH i min optik i hvert fald. Rigtig fed traktor. Den er kommet tilspillet her, den er faktisk tilgængelig på alle platforme, både PlayStation, Xbox og også PC. Jeg tror faktisk, den kom ud i dag. Det er jeg ret sikker på, at jeg var inde og kigge i går. Det er lang tid siden, der kom nogle nye mods. Men de her, de kom i dag, den 11. første, ja. Så det er fedt nok. Man kan gå ind og sådan customize den lidt. Jeg har bare downloadet den og så smidt den ind på spillet her. 1455 her. Man kan skifte dæk på den, hvis man har lyst til det. Sådan der, brede dæk, tvillinghjul og så videre. Så kan du gå ind og sætte, ja, som sagt, hjulopsætning. Så kan du sætte nogle andre lys på. Og frontlæser tilbehør, hvis du har lyst til det. Har frontlæser på den. Så kan du gå ind og ændre farven også. Tusindvis af farver her. Du kan faktisk sætte den i pink også. Ikke fordi det er fedt, men... eller det er fedt, men ikke fordi man vil gøre det. Og så kan du tage den i sort, som jeg har købt derude. Og så også bare den standard røde, som der er. Så den er egentlig sat sammen der. Den er ikke standard rød. Den anden... Det var den anden farve her. Er det den der? Yes, den som den kommer i originalt her. Mega fed traktor. Har set et par stykker af dem her i Danmark. Jeg synes den er mega sej, når den lige bliver pillet lidt ved. så kan den et eller andet i hvert fald. Det kan den også som standard, men når lige får lidt andre dæk på, lige skruer lidt, og så ruller vi. Mega fed traktor, i min optik i hvert fald. Den har også, lad mig lige prøve at se, sådan standard, der har den... Hvad er det, 145 heste? Yes. Rimelig seriøst. Lad os prøve at smide noget på den her. Lad os prøve at tage, se om vi kan smide en plov på den. Det er jeg ikke sikker på, at vi kan. Nej, det er i hvert fald ikke, ikke sådan helt godt. Lad os prøve at tage en havre på 120 heste. 145. Yes. Prøv at smide den på der. Der er frontvægt på, så den burde nok kunne... Det er som sagt også den her traktor, du startede ud med i det gamle spil, altså 2019 Farming Simulator. Så det er egentlig fedt nok, den er i spillet nu, kan man sige. Jeg synes, den er fedest, den her farve, og så har jeg smidt nogle røde dæk på den her. Der kommer også nogle andre mods i går, som man egentlig bare kan gå ind og tjekke ud. Jeg tror også, jeg vil prøve at se, om jeg kan lave en video af den. Jeg ved ikke, hvad den næste par dage. Men den her, det er helt sikkert en, jeg vil købe til farmen. Det er 100% sikkert, at den skal med i. Jeg skal med i samlingen af Jandere'en der, og så også... ja, de to den der, 48-10'eren og 47-55'eren, og så selvfølgelig også... er det Valtran, vi starter ud med? Lad os lige prøve at se. Det er den, der vi starter ud med. Og... John Deere'en, 7810'eren. Det er med Sværgsson der. Så sammen med dem, så tænker jeg, at den her den skal være med i samlingen af de traktorer der. Yes, bare en lille hurtig video her. Ny mods, hvis man skal til spillet Farm Simulator her en af de næste par dage. Så kan man gå ind og så bruge den her KCH 1455. Jeg synes, det er fedt. Synes jeg helt sikkert. Så tak fordi I så med. Der kommer også måske i weekenden, der kommer lige en gennemgang af noget nyt grej, jeg har købt til optagelse i det virkelige liv her, som jeg fik købt sidste år. Jeg skal bruges her til den nye sæson, som faktisk starter allerede til februar. 1. februar starter gyldesæsonen, som sagt. Så lad os prøve at se, om det ikke bliver fedt. Så yes, tak fordi I så med. Hej.